I dag er en stor dag. Jeg er taget ud på Lasertryk for at hente mit merchandise. Det er jo sådan, at vi skal have en merchandise-bord. Der kan jeg se, der kommer mine sorte kopper med rødt Anne-logo, som jeg er meget spændt på. Tak for det. Vi har også lavet nogle sjove tandede ninja-kopper og en livsstilscoach-kop, og så kommer selvfølgelig også lidt t-shirts. Men det her er ligesom første sending, og det er altid der, det bliver lidt spændende. Hvad sker der? Hal, det har jeg da ikke. Rik pis og dø, Anders Mattesen. Hvad fanden sker der? Skulle det være sjovt? Skulle det være en joke? Hallo? Hallo? Der er endnu engang nogen, der prøver at smide grus i min maskine. Og jeg lader mig selvfølgelig ikke stoppe af den grund. Janne?